Goddag, Henrik. Vil du først lige fortælle lidt om, hvem du er? Mit navn er Henrik Svensmark, og jeg er en forsker, som arbejder på Danmarks Tekniske Universitet på det, der hedder DTU Space. Der har jeg været en del år. Og hvilket forskningsområde har du så? Jeg prøver at forstå, det forskningsområde, jeg har, det handler om, hvordan rummet, altså verdensrummet, det påvirker jordens klima. Så det er det, der er hoveddelen, og det har også at gøre med, hvordan solens aktivitet den påvirker jordens klima. Og når man ser tilbage i tiden, så kan vi faktisk se, at ændringer i solens aktivitet og ændringer i klimaet, det passer utrolig smukt. Så der er en sammenhæng, og det har så, arbejdet har så bestået i at prøve at forstå, hvorfor der er den sammenhæng. Og hvilken teori arbejder du så ud efter der? Altså, er der noget i forhold til klimadebatten, som jo raser over hele landet, men altså prøv at beskrive din teori sådan kort. Ja, altså i al sin enkelhed, så ser det ud som om, og det er det, som jeg arbejder med, at solens aktivitet er i stand til at skrue op og ned for jordens skydække. Og netop skyer, de er meget vigtige for, hvor meget energi, der kommer ned til jordens overflade. Så ved hjælp af solaktiviteten, så kan det simpelthen ændre jordens temperatur. Og det har vi set tilbage i tiden over de sidste 10.000 år. Vi har for eksempel den lille, hvad hedder det, istid. Vi har middelaldervarmen for 1.000 år siden. Og der er temperaturændringer på en størrelsesorden 1-2 grader, og det passer meget smukt med solens aktivitet. Og så de sidste 100 år, som jo så er spændende, der er temperaturen steget med omkring 0,8 grader. Og i den periode er solens aktivitet faktisk også steget. Så det vil sige, at det er nok ikke kun CO2, der har fået temperaturen til at stige, men at solens aktivitet også har haft en betydning. Og det er en af de ting, som vi så arbejder med. Og det betyder selvfølgelig ikke, at CO2 ikke har en betydning. Men det kan være, at den er ikke helt så potent og i stand til at varme så meget, som man går og tror. Så hvis solens aktivitet også har haft en indflydelse, så betyder det, at klimafølsomheden over for CO2 nok er lidt mindre. Og det er godt, fordi det betyder, at vi faktisk har mere tid til at finde nogle gode løsninger. Hvis du så ser sådan på klimadebatten i dag, hvordan ser den set fra dit synspunkt ud? Ja, altså man kan sige, at man hører meget tit, at videnskaben har talt, og at vi er, hvad hedder det, og det betyder sådan set, altså det er et forsøg på at sige, at der ikke rigtig skal være nogen debat om, hvad der påvirker klimaet, og vi kun skal koncentrere os om effekterne af CO2. Det mener jeg er en forfejlet debat, fordi der er rent faktisk andre ting, som også påvirker klimaet. Og en af de ting, som man ikke rigtig ved generelt, det er jo, at når vi snakker om, hvor meget CO2 påvirker, altså hvis vi fordobler CO2, så forstiger temperaturen mellem 2 og 4 grader, så er det faktisk kun 1 grad, som skyldes CO2. Resten er nogle forestillinger om, hvad skyerne gør i et fremtidigt klima, og hvad vanddamp gør i et fremtidigt klima. Og lige præcis de størrelser er utrolig usikre, og er faktisk det, som er aller mindst forstået i hele klimafysikken. Og hvis man så ser på dig som forsker, hvordan er dine muligheder for at få forskningsmidler til den forskning, som du driver? Det er det har været meget, meget svært at få penge til forskning, som ikke drejer sig om CO2. Næsten al den forskning, der foregår inden for klima, har at gøre med CO2. Og den her forskning er jo ligesom en torn i øjet på hele den idé. Ikke fordi, at den er motiveret af, at CO2, eller at imødegå idéerne omkring CO2, men simpelthen fordi, at hvis de her ting er rigtige, så vil det have en betydning for, hvor meget CO2 rent faktisk vil være i stand til at varme. Så derfor så har der været der er en meget markant modstand imod de her idéer, og det giver sig så også udtryk i bevillinger og andet. Og så er det helt store spørgsmål, hvad skal vi gøre som menneskehed i forhold til det her? Hvordan skal vi forholde os til det, synes du? Forholde os på hvilken måde? Jamen til de forandringer, der sker i klimaet.
Altså hvis vi sådan spørger os selv, om vi lever i en verden, som bliver værre og værre med hensyn til klimaet, og det indtryk kunne man jo godt få, men det viser sig rent faktisk, at der er ikke rigtig nogen udvikling i de ekstreme vejr eller andet. Så det er ikke sådan, at det ser ud som om, at jorden skal sige, er ved at gå under på nogen måde. Altså, fremtiden ser ikke forfærdelig ud, sådan umiddelbart. Tak for det. Velbekomme.